lige se, om vi kan få kiggeren frem. Prøv lige at se den der bandit der. Prøv lige at se 1036. En Black Heart Godling. Den skal vi have. Bæst, er du klar? Halløjsa, gode gamle Svik her, og velkommen til endnu en omgang Ark Survival Evolved Pugnacia herinde på The Lost Server, hvor vi i dag har masser på programmet. Og når jeg siger vi, så er det fordi, jeg er ikke alene. Jeg har en med. Der står en og gemmer sig der. Velkommen til. Ja, halløj alle sammen. Det er Bæstet her. Nemlig Bæstet med i dag, og Bæstet med, og det har jeg sagt til jer. Jeg har lovet, at vi skulle have vist borgen frem, og jeg lovede også, at det var Bæstet, der skulle gøre det, fordi jeg synes, at det er Bæstet, der har bygget det. Det er simpelthen Bæstet, der har bygget det hele. Så hvorfor skulle han ikke også være ham, der viser det frem? Så vi har glædet os alle sammen, Bæst, til at du viser frem her. Jamen, og jeg har også set frem til at blive nogenlunde færdig med den her. Altid der har været arbejde i det, eller hvad? Der har været... Jeg tror nok, det har taget en uge at lave det her sammenlagt. Hold da op. Men inden vi går i gang med at kigge på borgen, så skal vi lige kigge ud over, for hvis I lægger mærke til det, ikke også, så mangler der en bygning. Der mangler en bygning. Hvad er der sket? Den her er blevet revet ned. Og jeg har også fjernet en del af trappen her ned til, for jeg var faktisk lidt træt af, at når jeg løb frem og tilbage her, så kunne jeg ikke komme forbi trappen, fordi så var den for høj, og så skulle jeg op nogle bestemte steder. Så jeg tænkte, jeg fjerner den, og jeg fjerner bygningen, fordi så får vi måske også lidt bedre FPS. Det synes jeg så ikke rigtigt, vi har fået. Men i hvert fald så er jeg fri for at løbe ind i trappen hele tiden. Så nu er vores trappe ikke så lang. Men det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Prøv lige at se en borg. Det er jo taget ud af et eventyr, ikke? Fuldstændig. Og vi har pyntet lidt op, og den her video kommer ud mandag på min kanal. Og efter den kommer ud, så om sådan nogle timer, hvis du har set den her for morgenstunden, så kommer der en livestream ud, fordi vi streamede lørdag aften, hvor Bæstet, Magnus og jeg, vi gik rundt og pyntede ind i borgen. Og det kan man se på den stream, jeg smed ud lidt senere på dagen. Men skal vi gå op og kigge på, hvad det er, du har lavet, Bæst? Jamen lad os da gå. Ja. Op ad den store trappe. Ja, det er jo det. Og så kommer vi ind i... Hvad er det her? Hvad er det her? Forgården. Forgården, ja. Forgården, yeah. Eller hvad vi skal kalde den. Ja. Der hvor hestene står og... Ja. Og to vagter. Ja. Donkey Blue og Hulk. Ja. Hvem ellers? Ja. Og vi har sat... der er sat lidt pynt op på væggen også her. Sådan nogle ret store svær, dem her. Jeg tror ikke, jeg kan bære dem. Ja, det må være et andet afsnit. det må være til vores store aber derude. Det var det, de skulle have i virkeligheden. Et svær og et skjold. Ja, de kan nok løfte. Men skal vi starte forneden og sige vores værksted måske? Ja, lad os bare gøre det. Det er dig, der fører an. Jeg følger efter. Kom nu dør. Kom. Ja. Sådan der. Er du med? Yes, jeg er med. Men vi har jo flyttet værksted ind her i kælderen, som I kan se. Ja. Alle vores ting. Alle vores crafting-maskiner. Ja. Og der er jo kommet et par nye. Der er nogle af jer, hvis I har set min video fra vandbasen, så har I set den her før. Jeg havde ikke så meget mad stående på den. Jeg skulle da lige have sådan en lille snack. Der er kommet en hel masse nye ting, man kan. Nogle nye mods. Og vi har et par ekstra crafting-bænke her. De her tre, det er nye, som kom med de her mods, vi smed på her for nogle dage siden. Sådan så vi kunne lave en masse pynte ting. Så det er helt nyt. Det kan I så se der i den stream, vi lavede i går, for eksempel. Ja, den kan I se i den lørdagsstream der kommer ud bagefter. Der kan I se, hvad det er, vi laver i den. Men I kan også se det, når vi nu viser rundt her for mange af tingene. For eksempel den her, der står her. En market crafting car. Det er også nyt. Der kan man lave alt muligt inde i. Så kan vi lave en markedsplads. Ja. Og nogle små dyr. Ja, og nogle små legetøj, ser det ud til. Ja. Vi skal have noget hide i den, kan jeg se. Ja. Det er metal og hide, vi skal bruge. Og der kan du også få nogle hjemmefutter. Og der kan jeg få hjemmefutter? ja. Ej, det må jeg have. Ja. Ja, men der er rigtig mange fede ting, og det er mega fedt, fordi det gør, at de her store bygninger, de kan blive sådan en lille smule mere hyggelige, ikke? Jo, det er helt klart noget, der har forbedret byggemulighederne her i Ark, at det her mod, det er lavet. Ja. Det kan kun anbefales. Ja. IK eller andet hedder det.
Det hedder noget med IK eller andet, de her mods. Jeg har ikke så meget styr på det. Jeg siger, jeg skulle gerne opdatere modpacken, og så kan man se det der. Skal vi hoppe ud herfra? Ja. Ja. Lad os gå ind til køkkenet. Ja. Og sådan, vi prøver lige at komme ind. Jeg sidder hele tiden fast i de her døre. De her automatiske døre, dem er jeg virkelig ikke fan af. Nu er jeg totalt stop. Tak. Ja, jeg sidder sådan. Sådan der, ja. Sådan. Ja, jeg tror ikke, vi skal have dør i. Der skal ikke dør ind til køkkenet. Der skal ikke dør i, for Svig, han har ikke... Ja, jeg er ikke dør-proof. Ej, prøv lige at se en gang, venner. Prøv lige at se alt det her gode mad, der ligger heroppe på bordet her. Ja, kokken har været i gang, ikke? Ja, kokken har været i gang, det må man sige. Ja. Det ser mega fedt ud. En lille grill og det hele. Ej, mega fedt det her. Og ja. Værktøj. Og krydderier. Krydderier og alt muligt. Ja, ja. Og kogebøger. Ja, og små billeder og... Ja, ja. Og øl. Ja, det er jo det er vigtigt. Øl er vigtigt. Det... I hvert fald herinde i spillet. Så ja. Hvad så? Hvad er der ved siden af køkkenet? Så er der hernede. Det er jo så den grumme afdeling. Det er der, hvor Magnus gerne vil høre til. Ja. Ja, det er her, jeg bliver nødt til. Magnus, han ryger herind. I vil nok lægge mærke til, at nogle af mine dinoer, de har fået andre farver. Det er fordi Magnus, han synes, han skulle prank mig og bruge den her farvepistol, der nu er i Pugnesia-moddet. Problemet er bare lidt, at man kan ikke fjerne den farve igen. Og nogle af mine dinoer, de var ligesom overhovedet ikke farvet, så jeg kan ikke få de originale farver tilbage. Lidt surt. Lidt øv. Ja, som vi kan se, så ryger man jo kun på vand og brød. Ja. Ja, der ligger en herinde. Han ser ikke ud til at have det så godt. Men han er nok blevet tør for vand. Ja, det var en anden, der prankede os. det kunne være, at det her, det var... Kom, Kie, der lå her. Ja, det kunne godt være. Vi røber ikke, hvem fangen er. Nej, det... Vi må holde øje og se, om der er nogen, der holder op med at lave aktier herindefra. Så ved I, hvem det er. Nå, ej, så kan vi lige åbne op her. Ej, jeg synes, der er virkelig mange fede ting her. Jamen, det er jo så ud til baggården, ikke? Og det er også ind til værkstedet, det her. Det er også ind til værkstedet, ja. Og nu sidder du garanteret fast igen, ikke? Ja, så jeg kunne fri. Jeg samler dørene op for dig. Du samler dørene op. Til sidst, når vi er færdige med den her rundvisning, er der ikke en dør tilbage. Nej. Man skal ikke stå ude i siden, når man åbner døren. Man skal stå lige for, fordi ellers så sidder man fast. Kan man komme ud her også? Nu tør jeg næsten ikke åbne døren mere. Der kommer man ud til noget andet noget. Ja, der kommer ud til mig. Hvor er du hen? Bare den vej. En snyder. Okay, kommer man op her til noget? Ja, lad mig se, hvor kommer vi hen. Vi skal jo selv lige huske, hvordan det er. Ja. Det er et stykke tid siden, jeg byggede den her del. Det er lidt forvirrende, vil jeg sige. Det ser mega godt ud, men det er lidt forvirrende. Jeg tror bare, det er lidt det her, der kan vi lige stå, hvis der kommer fjenden kommer den vej fra. Så kan jeg lige stå her. Ja. Og så kan vi lige stå der, og så kan vi lige stå og plukke den. Vi skal ikke komme her og spille langhåret. Det er en af de der ting der røg lige i glemmebogen. Lad os komme ned igen. Ja, vi skynder os væk. Det så vi ikke det her. Det så vi ikke. Ja, der mangler lige en detalje. Det var noget fra det er fra den tidligere borg, så blev det modificeret. Godt. Jamen lad os åbne der. Hvad er der herinde? Det er jo mine gemakker sammen med mine to drenge. Det er herinde. Bæstet, Jack Killer. August og Strong, de holder til. Nemlig. Hej, hej. Og det er vores lille stue, og det er her, vi planlægger slagets gang. Ja, det er sådan en, vi kan godt afsløre. Sådan, dem her har vi stående ret mange steder. Jeg har også en udgave, som er sådan lidt mere high-tech, nede i min hemmelige undervandsbase. Den tror jeg slet ikke, du har set, det var well-based. Nej, det må vi lige tage lidt senere, hvis vi... Der er ikke noget heroppe endnu. Og det er bare udgang. Det er bare udgang, ja. Jeg kan lige stå her og kigge ned og se, om Chokostribe har det godt. Det er jo fedt. Men du ved godt, i alle rum skal der være to udgange. Ja. Jo. Det siger byggereglementet i hvert fald. Det er opført efter byggeregulativerne over gang 2017 i Danmark. Og så skal du forestille jer, der hænger op på væggen, så man kan se, hvem der sover. Er du det dig i midten, eller hvad? Ja, det er mig, der er med hornet. Ja. Ja, men det er ikke så tosset det her. Jeg kan også godt se det der med at smide gulvtæpperne på, inden man sætter noget ovenpå. Det er måske en meget god idé. Det skulle jeg nok lige selv have tænkt over. Ja, ellers så får man flyvende tæpper. Og så har du sådan en lille afsats herop til. Ej. Ja. Ja. Ikke så tosset det her. Nej. Kan man komme videre her? Nej, det kan man ikke. Men det... Jo, der var også noget der. Sådan.
Kom ind her. Så kommer vi ud i selve hovedsalen. Det her, det er jo her, vi holder fest. Det er her, vi holder fest. Så har vi, kan vi have gæster siddende hernede. Ja. Og så sidder vi herop. Lad os lige sætte os herop. Ja. Du. Du må gerne tage midten. Må jeg godt tage midten? Ja, jeg sidder herovre. Vi er jo lige, ligeværdige, der er ikke nogen. Jeg vil bare gerne være tæt på chokoladekagen i hvert fald. Ja, du må undskylde, jeg har taget et stykke. Ja, men det er fint. Bare du ikke tager mere resten. Jeg har det lidt med chokoladekage, at jeg er ret glad for chokoladekage. Og bedstet var faktisk på besøg hos mig, og min kone havde bagt chokoladekage i den virkelige verden. Og han fik et lille stykke med hjem, men, men ikke så meget. Nej. Jeg rutter ikke med chokoladekagen til fremmede. Ah, så tør du heller ikke at sige til mor, når der er kage næste gang, så kommer jeg. Nej. Ja, så kommer du bare her. Det var en god chokoladekage. Det var fantastisk. Men her der er der jo også ret og andet til den store middag. Og der ligger en kovertest med æble i munden og det hele der. Ja. Og der er pejs, og der er trofæer. Og... Ja, og vi har hængt nogle af vores egne trofæer op også, og vi har fået vores spander op her. Det er bedste spander til højre nemlig, og så er der, I kender jo mit, det er jo ikke, og så er der, hvad er det, det er også kage, vanilla cake, Ja, men der er sindssygt mange ting, man kan lave i det der mod, det må man bare sige, jeg synes virkelig, det er fedt, så kan vi godt åbne op her, så kommer vi ud her, ja, og nu kender jeg vejen, fordi hvis vi går den her vej her, så er det ind til mig. Og jeg holder nemlig til herinde. Og bum. Det er så mit. Jeg har ikke helt så mange ting måske, som bedste har. Og herinde, der er mit soveværelse. Lidt mere beskeden, jeg sover herinde sådan lille. Jeg måtte kun få sådan en lille soveværelse her. Jeg ved ikke hvorfor. Jamen, du er også kun dig selv. Nå, ja, det er rigtigt. Ja, det er fint nok. Og det er det gode er, når jeg stopper om morgenen, så kan jeg kigge ud af vinduerne. Og så kan jeg lige stå og kigge over på Island i snelandskabet over, og det er jo vinterområdet, og det var egentlig det, jeg gerne ville, for jeg synes, det ser så godt ud. Ja, og hvis jeg ikke kan se nok der, så kan jeg gå herind. Altså, din madras, den er altså god. Ja. Er den god at hoppe i, eller hvad? Ja. Så ved jeg, jeg tror godt, vi lige kan tillade os at gå herned. Hernede, der holder Magnus til. Han har virkelig givet en max gas med at putte ting og sager ind i. Der ligger han der. På grundet igen. Prøv at se, så har han sat sådan et ror op. Det siger på helt. Ja, det er jo noget, han vil lege pirat, ikke? Ja, det kan godt være. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det er, han har gang i her. Der er også køkken her, og jeg skal være sikker på, hvis jeg bliver smidt i skamkrogen, så kan han selv lave mad. Ja, men han har da også sat nogle futter der, kan jeg se. Ja. Nå, han har sat futter, ja, det kan jeg godt se. Ja, men det ser da mega hyggeligt ud også, det her. Og det vigtigste, når man laver sådan noget her, det er jo ens eget rum, så man må gøre lige præcis, hvad man vil. Bare man selv synes, det er hyggeligt. Og så kan jeg se, så han sat en high-tech computerskærm op på her. Ja, men det ser godt ud. Ja, det ser hyggeligt ud. Lidt rodet, ligesom hans værste i virkeligheden, så det passer meget fint. Så er der mere? Er der mere herinde egentlig? Nej, det er der egentlig ikke, så vi kan gå udenfor. Prøv at gå til venstre. Op ad trappen. Op ad trappen. Og mere til venstre? Nej, der kommer du ind til dig. Til mig var det. Ja. Nå, du kom. Jeg er ikke fan af dem her. Nu er jeg her igen. Ja, godt. Og så går vi den her vej. Okay, jeg følger efter dig. Og så er jeg sidder. Du sidder fast nu. Ja, sådan. Nå, man kunne komme op her. Fedt. Så kan man komme udenfor, ja. Ja, og jeg har sat et par kanoner. For vi kan jo ikke have en borg uden et par kanoner, tænker jeg. Nej, det kan man definitivt ikke. Nu prøver vi at holde det her lidt gammel stil, men jeg tror faktisk bedst, at vi skal overveje at sætte nogle af de her rocket tårn, de her turrets op, der skyder granater afsted. Fordi hvis vi kigger, og nu er den måske væk, men igen... Her da jeg logger ind, der kigger den der titanosaur boss, den går altså rundt lige derovre. Aha. Man ved aldrig, hvad den kan finde på. Den er jo som udgangspunkt ikke aggressiv, men hvis det nu er, at den ser sig sur på os, eller eller andet, eller bare har lyst til at gå ind og smadre det hele, så kunne det være rart, at man kunne smadre den deropfra. Ja. Men prøv lige at se en udsigt, og prøv lige at se en, hvor fedt det er. Og vi har fået sat banner op. Det vil jeg godt sige, det kan jeg godt tage æren for. Det er mig, der har sat bannerne op. Det er også derfor, de ikke er helt
Ikke er helt. Det er ikke helt, helt symmetrisk. Ikke helt symmetrisk, nej. Ja, men det var sidste. Men Svig, man skal også kunne se, at der er noget af det, du har lavet, ikke? Jo, det er det. Ja, tak. Tak for det. Tak for det. Ja, ja, og så kan man lige kigge ned til min mega fede vandbase, jeg har bygget dernede. Ja, nemlig. Det ja. Er bare så lækkert. Ja, som jo er en lidt af en anden stilart, men jeg synes, det er meget godt det her med, at vi har ligesom gammeldags ting heroppe, og så nede ved vandet, der kan vi lave en mere moderne. Der har vi flagen heroppe. Og hvis vi kigger ned... det kan vi måske ikke. Jeg skal passe på, at jeg ikke hopper ned. Jo, I kan lige ane, der var lige en kanon dernede. Der er en kanon dernede. Men den tror jeg ikke, vi kan komme til, vel? Jo, det kan vi godt. Kan vi også det? Nu sidder jeg fast. Værsgo. Tak, tak. Så skal vi bare ned. Ned og ned og ned. Og ned igen. Og mere ned. Ja. Og så er det måske her. Yes, så er det her. Så har vi også en kanon stående her. Nemlig. Det er en gang. En. Det er rigtigt. Det er sådan, det her fungerer. Man kan dreje dem på den måde. Man kan dreje kanoner. Sådan der. Men det er det. Der står også en derovre. Jeg synes, det er blevet meget godt, det her. I må gerne skrive en kommentar, om I ikke synes, at Beste har gjort et godt stykke arbejde, fordi jeg synes faktisk, det er blevet mega fedt år. Det er super nice at de her støvler på uden forholdet, som bare kan hoppe ud for hvad som helst. Ja, men jeg prøver også lige at komme efter, så. Og så kan vi lige, køre gitter ned der. Boing! Så er der bare lukket af. Det synes jeg. Så er der jeg... simpelthen bare lukket af. Ja. Prøv lige at se. Super godt. Nå. Men vi skal jo andet end bare kigge på Borg. Selvom det er, man kan godt være sådan lidt, har lyst til at bare kigge meget på den. Vi har snakket om, at vi også skal ud og tæmme et eller andet, ikke fest? Jo, det skal vi. Noget skal der ske i dag. Noget skal der ske. I gider ikke kun at se, at vi drøner rundt og kigger på en Borg. Vi skal ud og tæmme noget, vi skal ud og tæmme nogle nye dinoer. Og Cirk har jo boostet de her godlings, sådan så de skulle være lidt mere værd. Så vi har egentlig snakket om, at vi skulle prøve at tæmme en eller anden af dem. Vi ved ikke, vi tager den første og den bedste. Og tæmmer, tror jeg. Det tror jeg er den bedste plan. Der må ikke, vi skulle tage os nogle fugle her. Og der står også, jeg kan se, at jeg tror, det er Jack Killer, der har givet dig en gave heroppe. Ja, men jeg har fået lov til at låne den her. Ja, eller nok lidt hurtigere, kunne jeg forestille mig. Så skal vi ikke hoppe på fuglene, flyve lidt ud og se, om vi kan finde noget, og så er vi tilbage lige om et øjeblik. Det er vi i hvert fald. Og vi er tilbage igen. Og hvis I lige kigger bag ved mig her, så kan I se, det er her, jeg har startet. Det her, jeg mange gange bygger starterbase, når det er, at jeg starter op på det her map her. Fordi det er det sted, hvor Magnus og jeg i sin tid startede med at bygge vores allerførste base i Ark. Så det er mega nostalgisk. Men efter at vi mistede lidt hinanden, Beste og mig, så fandt vi hinanden igen. Og vi har fundet hinanden sådan lidt tæt på noget, der er lidt interessant. Der kom noget lille derovre. Der er nemlig sådan en af de der... Ja, jeg har ikke styr på navne på de der. Men prøv lige at se. Skal vi lige se, om vi kan få kigget den frem. Prøv lige at se den der bandit der. Prøv lige at se 1036. En Black Heart Godling. Den skal vi have. Beste, er du klar? Den er bare nice. Den er bare nice. Den skal vi bare have. Halløj. Haps. Nu er du tur på mig, så nu må du gerne lande, og... Så ser jeg på din nakke. Ja, nemlig lige præcis. Sådan, den er nede, den er nede. Okay, jeg er sådan rimelig stok nu. Jeg er inde i noget lilla. Skal jeg komme ud? Jeg ved faktisk ikke, hvad de skal have, dem her. Det var en flodhest. Sådan. Nej. Vi har tæmmet den. Vi har tæmmet den. Det er sindssygt. Er en flodhest? Har du den? Nej, den slår jeg lige ihjel. Den overfaldt mig. Ej, lad os lige prøve at se på det. Ej, vi ser lige unfollow her. Nej, hvor er den sindssyg. Hvad blev den? Level hvad? 1553. Og så er der lige sådan en her. Hvad er det sådan en af de der, man finder på? Hvad har den af stats? Vi vil se en gang. Jeg tror, den har 1.120.000 i liv, 2174 i melee damage, noget stamina og noget movement speed, som ikke ser voldsomt ud. Men jeg hopper lige op. Jeg tager første tur, er det okay? Ja, jeg hopper lige ned. Nå, du er bare oppe.
Okay. Kan flyve den her? Den kan måske ikke flyve. Jeg har aldrig prøvet sådan en før. Jeg synes de her... Oh, slap af, den kan flyve. Lad os lige prøve. Se knappen. Og så laver den sådan noget sort noget. Ja, det er sikkert vildt. Og X, den har ingen funktion på X. Og højre. Højre, okay, højre, så smøtter den det der lille stof ud der. Og prøv lige at se, hvordan den smadrer stenene, når den går fremad. Okay, der er noget, der slår på mig. Ja, men det er ingenting. Ah, men jeg kan godt se, at nu, hvad hedder det, midi damage, der skal vi nok, det skal vi nok booste lidt. Sådan der. Der fik vi den der. Jeg giver den straks noget mere midi damage. Sådan der. Ah, hvor er den mega fed. Skal du prøve, Svend? Den der, hvad den pynter virkelig op ved borgen, tror jeg. Ah, det bliver da mega fed at stående deroppe. Jeg kommer lige herhen til dig, gulddreng, og så kan du lige prøve en tur også. Prøv lige at se, hvordan den smadrer stenene. Prøv lige at se, hvordan... Ah, okay, den sten smadrer den så ikke. Den smadrer nogle af stenene. Nogle af stenene bliver smadret. Pedro tullet med den. Og hvem var det, der havde det? Er det Serrano? Åh, det ser mega godt ud, når du hopper op i luften. Ved du hvad, den er altså spooky at møde midt om natten, den her. Det er den helt seriøst, men jeg tror heller ikke, vi skal putte så meget mere muligt i hvert fald. Åh, ja. Der er en skildpadde. Farvel. Farvel, skildpadde. Nej, ikke fordi, at det ikke fordi, de har så meget skade endnu, men det skal den nok komme til, at vi skal have nogle levels på den her. Det er helt sikkert. Nej, hvor er den fed. Åh, der er to skildpadder nu. Hvor er to? Og jeg kan jo lige hjælpe lidt til her. Det har jo lige den her. Har vi noget? Der er ikke noget mere. Nej, det er væk. Der er en skildpadde her. Der er en skildpadde her. En rød skildpadde. Den er noget meget flot. Går du til den? Der går jeg også. Nej, får den bare lige. Den er så ikke helt nede, den. Det er ligesom om, de nogle gange skal lige have en lille pause. Okay, sådan der. De er lidt svære at styre nogle gange. Okay, den er virkelig sej. Hvad er level af den her skildpadde? Den er rimelig høj, eller hvad? Ah, 450. Det er jo fordi, sådan der. Jeg tror, den er død. Jeg tror, den døde der. Yes, den fik lige et par levels. Den er bare fed, den der Blackheart Godling. Uha, hvad skal den have? Melee? Melee. Ah, vores første Blackheart Godling. Ah, nu skal vi lige... Jeg skal altid prøve noget, når jeg tæmmer en ny dino. Så skal jeg altid lige gøre sådan her. Og så skal jeg lige se, hvordan... Jeg skal lige se, hvordan den ser ud, når man har den på skulderen. Ej, hvor er den nuttet, når den sidder der. Åh, den er så lille bitte. Ja. prøv en gang at lade dig blive angrebet af et eller andet, og så se, om den forsvarer dig. Åh, ja. Åh, det var en god idé. Vi skal lige finde et eller andet. Nej, ikke dig. Du slår ikke på mig. Hvad er det? Nogle gange så kan de også bare finde ud af, men så skal man selvfølgelig tænke på aggressiv. Det havde jeg jo på min. Jeg skal lige finde noget der tør at slå på mig. Der er sådan en Dimitrodon. Er det? Ja. Det er oppe ved fuglen eller hvad? Ja. Okay, jeg kommer. 430. Okay. Jeg kan nok tåle et slag eller to af dem. Nå ja, der. Ja. Så, nu ser vi lige. Kom så. Åh, basse mand. Jeg skal lige lidt væk her, jeg skal. Ja, det her er ikke lige tænkt. Sådan der. Jo, den går lidt. Den går fuldstændig amok. Okay, den er meget god at have med. Den er meget god at have med. Og du er jo tranken, eller hvad? Nu er den bevidstløs. Skal du lige have tæmmet den, eller hvad? Vil du have den med hjem, Svend? Du er også en kombi. Sådan der, jeg smider lige sådan en, så kan du tage den med. Ja, det skal da ikke gå til spil. Nej, hvor blev vores fugle nu af? Min er der. Gulddreng. Ah, gulddreng. Gulddreng. Du er simpelthen... Du er ikke altid lige til at... Du er altså ikke lige til at stole på, synes jeg.
Jeg låner lige, jeg skal lige op og se, om jeg lige kan få finde ud af, hvor gulddreng er henne. Ja, han er sådan rimelig gong-agtig. Og det vil blive mørkt. Jeg tror lige, jeg sætter noget gammel på. Hvor i alverden er han landet? Ej, gulddreng. Du skal ikke lave sådan nogle numre der. Okay, han plejer. Han er der. Det er ligesom om, han var væk. Ah, okay. Nu røg jeg vandet, så nu tager jeg dem alle sammen på follow, så. Sådan der. Kan I så lande i to retardofugle der? Vi er nede på stranden, hvis det er, at du er klar. Har du det der med, så du kan tage dem på skulderen, eller? Ja, vi er lige ved. Prøv at få, hvor står det henne? Jeg har lagt det der ind i det. Ja, så skal du bare consume den, og så tager du den ud igen. Skal jeg tage den ud igen? Ja, det kan du lige godt, så har du den altid på dig. Den skal ikke være på. Så tager du den ud, og så holder du E inden, og så kan du pick op. Holder E inden og pick. Nå ja. Ja, sådan der. Må jeg lige se. Jeg skal lige se, hvordan ser den ud. Ah, hvor er den nuttet. Ah, det var da nogle meget fede dinoer, vi lige fik tæmmet. Ja, det er husdyret. Det er husdyrene. Men ved du hvad, skal vi ikke, fordi det er ved at blive mørkt og koldt, og jeg er sulten, når vi har kage derhjemme i borgen, skal vi ikke flyve tilbage? Jo, jeg tror, vi skal have. Vi ses lige om et øjeblik. Det gør vi. Og vi er tilbage i basen med vores store nye bandits, og vi har bestemt os for på vejen, at når vi tæmmer sådan nogle dinoer sammen, Bæstet og mig, jamen så kommer de til at hedde, i stedet for Svik eller Bæstet inden, så hedder de B og S. Så B og S dinoer, det er vores dinoer, fordi vi behøver ikke at tæmme flere af dem her. En af vores rigeligt, tror jeg. Især den her. Men vi skal jo have et rigtigt navn til den, og det må I rigtig, rigtig gerne hjælpe. Timme, den ser mega fed ud her om natten, hvor den står og lyser op, det vil jeg sige. Jeg vil sige, at det er en af de pæneste bandedyr, der er. Ja. Jeg tror ikke, vi kan have den inde i borgen, inde i tronsalen. Det vil jeg sige, den fylder godt nok rimelig godt op i landskabet. Men I må meget gerne i kommentarfeltet skrive, hvad skal vi kalde den her store bandit for? Og så skal I huske, at hvis I vil have solskin og god karma, så skal I trykke på like-knappen. Yes! Nemlig. Og ellers pas rigtig, rigtig godt på jer selv. Og så ses vi nemlig. Hej hej! Hej hej!